det er jo ret interessant det der med, at vi meget, meget ofte har en anden fornemmelse af, at vi tror, at en anden person lyver. Og det kan vi gøre på baggrund af forskellige ting, vi synes, vi hører, eller noget, vi ser osv. Jeg vil bare sige til dig, at det her med at afkode, om folk lyver over for dig eller ej, det er nok noget af det ultimativt sværeste. Du må aldrig nogensinde tro, at der er nogle helt konkrete ting, folk gør, for, når de lyver. Og den største myte, jeg vil aflive lige nu inden for det her løgndetektion og kropssprogsanalyser, det er det der med, at du har nok hørt, at hvis folk lyver, så kigger de måske op til venstre eller op til højre. Og det er det største vrøvl, der overhovedet findes. Du må aldrig nogensinde konkludere på baggrund af det. Der er aldrig nogensinde én ting, der er årsagen til, at du kan konkludere, at folk lyver eller ej.